kanonredning af Jesper Christiansen. Men det er altså tæt, tæt ind under mål. Mulighed allerede til Louis Saar i første minut. Og det er en glimrende indholdsaflevering, og så skal den være der. Og igen Jesper Christiansen ude for lige nøjagtig foden så meget på, at den ændrer retning. Ja, Carrick bliver det så ud, og så er returbold skåret som sig. Men han redder den. Over mod Cristiano Ronaldo, ikke offside. Og det er glimrende af Jesper Christiansen. Nu er der presset Jesper Christiansen. Ja, ja. Scholes. Der kommer altså godt ud Jesper Christiansen. Wow, det er glimrende bandespil, og der er det så lige pludselig en verdensklasseredning af Jesper Christiansen. Nodavski og Jesper Christiansen skal også have fat i den næste, og det får han også på snuden af Kenny Miller. Han er meget, meget hurtigt reagerende. Jesper Christiansen her.